Jeg er glad for, at min bedstemor ikke er med. For hun har sagt, at Jens Andersen lige er en rar mand. Det var for mødt, lige hun har sagt. Og tak skal du have, Jens, for nogen. Det er jo så sjovt, når man ikke er digter, men bare skribent. Tak, fordi I er her alle sammen. Jeg er altid troet, det lykkeligste, der kunne ske et menneske, det var det, som Jeppe i baronen selv. Men det håber jeg da også kommer til at prøve en gang. Men jeg er sikker på, at det er siddet i den her sammenhæng med jer, der ligesom er med til at formidle bøgerne ud omkring sig, og ligesom blive hædret for den ting, man har gjort. Det er jo en meget, meget, meget stor, meget egoistisk oplevelse, som jeg alligevel vil tage til mig med stor glæde. Min rare kone, der sidder dernede, sagde et par ord til mig, da jeg blev 65. Hun talte om livsbogen, som det faktisk var en anstrengelse. Jeg har aldrig været så anstrengt af et andet ting som det her. Men der sagde hun netop med livsbogen, så sagde hun, det har ikke altid været sjovt at have den i huset. Så sagde hun, det har nu heller aldrig været kedeligt. Og så gik hun videre og sagde, jeg ved jo godt, at det er en slags testamente, du skriver. Og det er det måske også nok, fordi jeg er sådan en forloren bundedreng, der har fået mulighed for ikke at blive ved med at hakke roer, men, og hvad skal man sige, følge min glæde ved at læse, ved at sætte mig ind i et sted, og et steds historie. Og jeg skal ikke sige noget grimt om tiden, så vi hele aften går, men jeg er meget ked af, at vi lever i en tid, der sætter sin identitet og sin historie over styr. Og derfor følger jeg mig egentlig et sted inde i mig selv, forpligtet til at skrive den bog. Fordi den handler om så mange ting, som er ved at blive væk. Det er så typisk, når man som jeg ser ved siden af en i dag, med nogenlunde den samme baggrund, så er der så utroligt mange ting, man ved sammen, som ingen andre folk ved. Det behøver de heller ikke vide, men jeg synes bare, at det skal være der. Det skal være et tilbud, der fungerer imellem os. Jeg har boet længe ved Limfjorden. Det kan være, jeg om 4-5 år står og skriver en bog om Sønderjylland. Og så vil jeg nok sige, hvor mange steder i landet kommer du egentlig fra. Men jeg har haft det helt på nogle måder, at jeg har flyttet rundt, og jeg har været glad for at ligesom have en identitet, der knytter sig til forskellige steder, og netop kunne fortælle om det. Det er mærkeligt at være fortæller. Kigger man på Kitzgraven nede i Rom, det var en af mine første store udenlandske oplevelser, så ligger Kitz derinde med ude til den græske vase, og så utroligt mange andre ting, som har bevæget en til tårer. Og skriver på sin grav, here lies one whose name was written in water. Og det er måske ligegyldigt, for det kommer ikke an på en selv, men det er bare vigtigt, at det der er blevet skrevet, som har en betydning, at det bliver bragt videre. At det er en mulighed, som kan overleveres til kommende slægter. Jeg har hørt hjemme ved Limfjorden. Limfjorden, den hed Fyveren, da vi var børn, og Fyveren, det er jo en helt anden sag end Limfjorden. Limfjorden, det er sådan set de andres. Fyveren, det er vores. Og det var ligesom, det var en rytme, det var en bevægelse, det var et favntag, det var alting at have med Limfjorden at gøre. Jeg tænker og har tænkt så meget på det om den tid. Men jeg har også tænkt meget på written water. Written in water. Der er også det et hvert vand. Det bevæger sig. Limfjorden løber fra i går, det løber igennem i dag, selvom filmen gør, hvad de kan for at spærre sadassen igennem den. Og den, med Guds hjælp, eksisterer den også i morgen. Det er stort og levende vand. En meget, meget stor del af vores historie hører hjemme ved den. På et eller andet tidspunkt kom Knud den Store sejlende hjem fra England med 100 pragtskibe. Alt, hvad der var ved Limfjorden, de stod
og kiggede ud og så de vidunderlige både silkesejlene, udstyrsmøkning, et eller andet, der var nok til, at den helt egen fik en anden identitet. Limfjorden var hovedvejen igennem Danmark. De byggede på Vestervig kloster deroppe. De havde så utrolig mange ting, der foregik af alle mulige steder. Vi ved lidt om det, meget ved vi ingenting om, men vandet er en meget troløs kilde at have med at gøre, fordi vandet har det med at slette de spor, som de selv har lagt ud i landskabet. Jeg ved ikke alverden. Jeg ved lidt om Limfjorden, og jeg har prøvet på at samle det sammen netop som steder. Stederne, der beholder deres karakter, der beholder deres karakter, når man er der, og når man ikke er der mere. Jeg kan godt lide under ærtebølle og sidde på den sten nede ved stranden, som dronningen nogle gange sidder på. Det er som om, det giver dem en anden identitet, at den hænger sammen med et menneske. At der er en eller anden, der med jævn mellemrum tyrer ned til den sten, for at sidde og tænke lidt på, hvordan tilværelsen er. Jeg er meget glad for, at det er de stemmer, der knytter sig til stederne. Nu nævnte Jens Tør Larsen, som jeg er forfærdeligt glad for, fordi jeg synes netop, han har på samme måde, som jeg selv har det, men det skal være noget eksempel. Der er mange folk, der er afhængige af, at jeg passer mit arbejde. Og det vil sige, når man sidder og skriver, så skal man hele tiden sørge for, at man ikke lader andre betale for det. Tør Larsen var en utrolig fortravlet redaktør, der samtidig skrev nogle af de mest vidunderlige digte. Jeg elsker de kløftede bakker. Sidder ved vinduet og kigger på sin gamle mor. Ved vinduet sad jeg en dag i vor og så på min moders grånende hår. Det er øjeblikket, det er personen, det er processen. Han var meget, meget glad for, som jeg selv er, den tyske troubadour, Walter von der Vogelweide, og det er et vers, som jeg desværre aldrig kan huske udenad. Men han skriver som en oversættelse. Derunder delen på en hede, hvor vi to nylig sammen lå, der vugger vinden i vor rede af brudte blomster og af strå. Foran skoven i en dal, Tanderadai, sang så skønt den nattergal, Tanderadai. Der er så meget andet. Der er Danmark nu under den lyse nat. Man kan gå videre. Vestfjorden har Tør Larsen, Salling har Jeppe Aakjær, som jeg betragter som en vidunderlig digter, og Himmerland har jo selvfølgelig Johannes V. Jensen. Og egentlig kan jeg ikke lide at springe Skjoldborg eller Buchholz over, for de var måske mindre talent af den sammenhæng, men har hver for sig skrevet noget, der er uundværligt i de her sammenhæng. Det er slags afløb, som jeg har taget til mig, og som jeg er utroligt lykkelig for, at jeg har haft kræft til at tænke det kniv lidt til sidst med at gennemføre. Og det er klart, der er ingenting, der er gennemført uden halvdelen af det af Kirstens. Vi har haft et meget fint og meget inspireret og et meget drenagtigt samarbejde. Nu talte Jens så diskret om, at i aften får hun Thorvaldsen-medaljen. Der for første gang uddeles til en fotograf. Og der sagde jeg jo til hende, det gør de jo ikke for ingenting. De har ikke flere Thorvaldsen-medaljer tilbage. Og hvis de nu hører, at du får en, så sender de fleste deres medaljer tilbage. Og så har de jo Thorvaldsen-medaljer til meget, meget lang tid. Og det har egentlig lidt været vores... Men både Kirsten og jeg er virkelig gamle og satte for, vi kender din fjorden. Og vi lejede den båd, Mia og Sejden, i 3 år. Og vi havde begge to brug for at gense det fortrolige på en anden måde. Kirsten for at lave nogle raske skud fra stormasten, og jeg for at kigge mig lidt efter ting som tilbage. Det er bogen præget af. Jeg vil selvfølgelig takke Kirsten meget for, at hun har været med til at gøre det muligt at lave den bog, sådan som den nu er blevet. Men jeg vil først og fremmest takke jer for at sidde her i aften og være dem, der skal være med til, forhåbentlig, at sige noget om bogen. Og være med til at gøre den til bidrag til fremstillingen af Danmark. Ikke bare som Valby Bakke og ikke bare som noget over Kvægtog og Torv i Odense, men også med Limfjorden og alt det,
der er, hvad hedder det nu, udkants Danmark i de dage, som levende, som væsentlige steder, som har været med til at give os alle sammen del af det åndedrag, vi holder af. Jeg er meget glad for, at I er her. Tak skal I have.